Okay, vi i retsliberalisterne går ind for fred og fordragelighed og retfærdighed her i samfundet. Derfor går vi ikke ind for, at der er krige i andre lande. Vi går ind for fred i alle lande. Og vi vil ikke have, at danskere lader livet i nyttesløse krige. Vi vil have en offentlig sektor og en privat sektor, der går hånd i hånd med hinanden. Men vigtigst af alt, vores allervigtigste mærkesag, er grundskylden. Og det vil vi demonstrere nu. Så nu skal jeg så ud og samle ejendomsskat til de forskellige ejendomme her i kommunen. Vi går herover til Simon Yamasaki. Jeg kan se, Simon, din grund er sgu ikke særlig stor. Det vil jeg sige, det er næsten, jeg tror det er 3.000 kroner i ejendomsskat den her omgang. Det er lige til at leve med, tror jeg. Det håber jeg. Tak. Godt. Super. Så går vi videre til næste grund. Okay. Så hvordan går det med firmaet? Jeg kan se, at du har tjent en hel del mere her på det sidste. Men lad os lige tage og kigge på den grund der. Den er pænt stor, det kan jeg godt se. Jeg tror næsten, det er 30.000 kroner. Må det ikke lige det gå? Jo, det må det næsten gøre. Tak. Det var godt. Det er meget vigtigt. Vi har brugt de 33.000 på at få lavet en vej, som alle vores betalere til grundskyld kan få gavn af. Vi spørger selv den her vejarbejder, hvordan han synes grundskyld virker. Ja, vi har så brugt 33.000 kroner på at lave den vej. Og det er 3.000 fra den fattige, 30.000 fra den rige. Så sammen har vi fået noget fælles. Jeg synes, det er fantastisk. Fucking fantastisk.